hvad er temperaturen på månen? Hvordan kan man bruge månens temperatur til bedre at forstå global opvarmning her på jorden? Lad os finde ud af det. Og gem den her video, hvis du skal til eksamen i noget med global opvarmning. Så, jorden og månen ligger begge to cirka lige langt væk fra solen. Omkring 150 millioner kilometer. Og det vil sige, at de får cirka lige meget sollys. Og hvis de får lige meget sollys, ja, så burde de vel have samme temperatur, eller hvad? Vi kunne tage et andet legeme, der ligger lige så langt væk fra solen som jorden. Det er månen, og månen har ikke nogen atmosfære. Det vil sige, at på månen, hvis vi tegner månen her kommer sollyset ind over fra solen, og den må jo også stråle ud sådan her, så temperaturen er i balance. Det betyder, at månen er i gennemsnit 30 grader koldere end jorden, fordi den ikke har nogen atmosfære. Der er det helt nede ved måneoverfladen, at temperaturen skal være sådan, så at udstrålingen svarer til indstråling. Og det her er utrolig vigtigt at forstå. Både på jorden og på månen er der strålingsbalance. Det vil sige, at der kommer lige så meget stråling ind fra solen, som jorden og månen sender ud i rummet som varmestråling. Og da månen ikke har nogen atmosfære, ja, så stråler den varmestråling ud direkte fra sin overflade. På jorden, der skal temperaturen være minus 18 grader, for at der er strålingsbalance. Men da jorden har en atmosfære, ja, så er det kun det yderste lag af vores atmosfære, der stråler ud i rummet. Så det er altså det her yderste lag af vores atmosfære, der skal være minus 18 grader, for at der er strålingsbalance. Og vi ved jo, at det bliver koldere og koldere, jo længere op i atmosfæren man kommer. Altså det er derfor, der er koldere op på toppen af bjerge. Og derfor er jordens overfladetemperatur 15 grader, hvor der deroppe i atmosfæren er minus 18 grader. Men problemet er så, når vi udleder mere CO2, ja, så bliver atmosfæren tykkere. Og når det sker, ja, så stråler jorden jo ud i rummet heroppe fra i stedet for. Men heroppe er det jo koldere, måske minus 19 grader. Og derfor bliver jorden jo nødt til at varme op, sådan så det her punkt bliver minus 18 grader, og der igen er strålingsbalance. Og så bliver jordens overflade jo også nødt til at varme op med 1 grad cirka. Så ja, det er altså ret godt, at vi har atmosfæren på jorden, fordi ellers ville der jo være minus 18 grader på overfladen af jorden. Kæmpe tak til professor i klimafysik Peter Dillussen.